Bro. Hver gang jeg fucking ikke filmer det, så vender fucking bilen. Se. Jeg har fucking beviser. Og skal jeg vise jer, hvad det er for en lækkerbisken? Jeg skal lige... Og plads her. Der er heller ikke plads. Jeg tager det bare i stedet for den der. Det. Yes! Fedt, og nu kan jeg ikke se, hvad en bil er. Jo, det kan jeg faktisk stadig. Den er lige der. Den er ikke fed.